Det er et rigtig spændende fag, der kombinerer teori og praksis, fordi vi både laver mad og yoga. Vi laver så mange forskellige ting, så det bliver ikke rigtig kedeligt, at man laver det samme hele tiden. Yoga er fedt, fordi at man bliver mere smidig. Og det er virkelig afslappende og hyggeligt. Man skal vælge det her linjefag, fordi at det er virkelig spændende, og man kan lære rigtig meget af det omkring sundhed og hvordan man ligesom er god ved sin krop. Det jeg har fået at gå på Salling Efterskole, det er, at jeg har fået en masse gode venner. Man går jo op ad hinanden hele tiden, så man bliver virkelig tætte med folk. Man skal vælge Salling Efterskole, fordi det er en virkelig hyggelig efterskole, hvor man lærer en masse om sig selv, men også fagligt. Det med, at man lærer nye mennesker at kende, og man får nogle helt andre venskaber og meget tættere venner, end man for eksempel har derhjemme.